Jeg er ligesom mandag, jeg er den som altid smadrer din dag. I dag, der skal vi kigge på nogle dejlige kommentarer. Den første kommentar lyder sådan her. Holy dice. Og nej, jeg efterligner ikke Dice. Lad os lige tjekke på min checkliste. Yes, Dice laver surf som mig, det har I faktisk ret i. Det er så også det eneste. Fordi det Dice laver er at kommentere på streamers og youtubers. Det jeg laver, det er at kommentere på sangvideoer. Og så kommenterer jeg også på kommentarer, som i denne video. Næste. Grineren. Den her kommentar, den er lige så dejlig som fredag. Din mor er fucking cancer. Der må jeg faktisk give dig lidt ret. Jeg synes lidt selv, hun er cancer. Man kender ikke det der, hvor I sidder og spiller surf, og moren så kommer ind. Kan du ikke lige tømme opvasker? Nej, hvad tror du selv? Fuck, du grineren. Mange tak, dejlig kommentar. Skal de komme med nogle gode jokes? Ansvar for nogle blik og flot. Bør jeg sige mere? Nej. Fucking grineren, ligesom sidste video. Mange tak, det er jeg glad for at høre. Men der er ikke kommet nok hate-kommentarer. Så lige nu, gå ned og smid en hate-kommentar. Det kunne være ret så dejligt. Hvorfor er det, du snakker plastikperlesprog, når du er mest pærdanske person? Nu skal du høre, min lille dreng. For det første, hvem siger jeg ikke er perler? For det andet, så er jeg halvperler. Og så har jeg ikke sagt for meget. Det var alt for denne gang. Hvis I ikke har haft en lortemandag, så må I have en lortesøndag. Og hvis I ikke har smidt en hate-kommentar, så gå ned og gør det. Det kunne være pisserart. Og ellers...